En af de gudinder, som der er brug for, ikke mindst i det moderne Grækenland, men overalt i verden, er gudinde Athene, for hun er gudinde af visdom. Visdommens gudinde. Og det, der er hendes visdom og hendes væsentligste budskab, det er, at vi i dag skal skabe det samarbejdende samfund. Så altså ikke kun det feminine eller det maskuline, men det samarbejdende samfund. Den her helhed af yin og yang. Og det vil sige, at hun inviteres til at bruge det guddommeligt feminine gear, når det kommer til at plukke geniale idéer fra den kosmiske intelligens, men så at bruge det maskuline gear, action-gearet, speeder-gearet, aktivitetsgearet til at udføre de her idéer, så det rent faktisk bliver til noget nyt, så bliver det til en ny produktion, så det bliver til en ny manifestation i verden. Det er den ene måde, hun opfordrer os til at operere på, hvor vi selv bruger begge gear. Men så opfordrer hun os også til at ikke bare have et arbejde, ikke bare ligesom lave et eller andet, men simpelthen sørge for, at vi laver noget, som er meningsfuldt og som er bidragende. Så hendes spørgsmål til dit arbejdsliv, eller hendes inspiration til dit arbejdsliv, det er ikke bare, hvordan kan jeg lave noget, som jeg synes er sjovt, det er et vigtigt spørgsmål, men dertil kommer et andet spørgsmål, som er, hvordan kan jeg tjene? Hvordan kan jeg tjene fællesskabet? Hvordan kan jeg bidrage til fællesskabet? Hvordan kan jeg være en brik, der mangler i det store puslespil? Og der er det jo, at gudinderne inviterer os til at reflektere over det her spørgsmål, til der kommer et svar til os, og så handle på det svar, sådan så vi faktisk kommer ud og bidrager med noget, som løfter og som nærer og som giver værdi til helheden. Hun inviterer os til at arbejde på en måde og være til på en måde, så vi hele tiden er opmærksom på, at der er de her to gear. At det ikke kun er kvinderne, der har ret, eller kun mændene, der har ret, men hvordan kan vi samarbejde, sådan så vi kan skabe nogle nye slags virksomheder, nogle nye slags samfund, hvor vi både har gavn af det guddommeligt feminine gear og det guddommeligt maskuline. Det er det vise samfund.